forestille dig en helt ny ret. En hovedret. En ret, der er drivende saftig. Som er rygende varm. Som mør, er du nødt til at spise den med ske. Prøv en af de nye supper fra Knorr. 5 lækre originalopskrifter med ingredienser fra hele verden. Knorr. Soups of the world. Når du er til andet end kniv og gaffel. Hvis du lider af følsomme tandhalse, ved du, at varmt eller koldt får det til at isne i tænderne. Sensodyne fluortandpasta og den nye Sensodyne gel-tandpasta modvirker effektivt isning i tænderne. Brug Sensodyne hver dag i stedet for almindelig tandpasta. Isning i tænderne og Sensodyne, tal med din tandlæge. Ting må du tage, som de kommer. Perfekt styling kommer fra Bella Flex. Bella, perfectly you. Har du flere stærke? Ja, selvfølgelig. F.I. Engel arbejdstøj. Stærkt som bare. Hvad er op? Billigste skam! Netop. Ops har i denne uge 16 ruller lige i toiletpapir eller 8 køkkenruller for kun 19,95. Spar 10 kroner. Ops. Billigst hver gang. Det betaler sig at tænke pension i en tidlig alder. Så slipper du for at spekulere over, hvordan du får råd til lidt ekstra. Få en Danica-pension på nærmeste Baltica-kundekontor. Jo yngre du er, det billigere bliver det. Ny Max Parodontaltandpasta går til kamp mod plak. Årsagen til parodontose. Plakbakterierne kan sammenlignes med en hær, der er i stand til at fordoble sig selv hver time. En hær af bakterier, der angriber tænder og tandkød. Resultatet er rødt og hævet tandkød med risiko for parodontose. Ny Max Parodontaltandpasta indeholder et enestående antibakterielt middel, som beskytter mod de skadelige bakterieangreb. Ny Max Parodontal Tandpasta beskytter ikke kun dine tænder, men også dit tandkød. Indtil i dag har en flaske Dunlet givet dig mange, mange bløde vaske. Men nu giver Dunlet dig endnu flere i hver flaske. Nu er Dunlet blevet endnu mere koncentreret blødhed, så nu får du 33% flere vask i en flaske Dunlet. Pludselig blev hun kendt af mere end 1 million danskere, da hun for åben skærm blev kåret som den pige, der skal repræsentere Danmark i Miss World-konkurrencen. Men hvordan er det egentlig det ene øjeblik at være helt anonym, og det næste så, at folk vender sig om på gaden efter en? Og kan man beholde noget af sig selv i al den forvirring? Vi har været sammen med den danske Miss World en dag i Aalborg, på arbejde, i fritiden og hjemme. Der er ikke andet for at sørge for at holde en god kontakt, så at hun kan beholde begge ben på jorden. Mød Anja Hente Brønd på mandag. Se der sket besøger et lille bryggeri, der er stor succes med et gammeldags stærk kitøl. En øl med en særlig fidus. Der er mange, der sætter lidt sukker til den, og lidt ekstra gær, der den står. Det så gør selvfølgelig, det er, at jeg sætter cirka 1 kilo sukker til det der. 1 kilo sukker, det passer. Passende, så vil du få en øl på en 5-6%, svarende til en stærk øl, ikke? Troels Trier forstår gistakitøllens styrke og smag. Han røber sin opskrift i Se der sket, tirsdag aften kl. 20 på TV2. Where are you taking me? Prison. A place we lost a bar. En korruptionsskandale sender forretningsmanden Steven i fængsel. Og her er det andre spilleregler, der gælder. You're powerless. Også familien skal vende sig til en helt ny tilværelse. If anyone says anything at school, just ignore it.
Hustruen overtager ledelsen af firmaet, men kæmper med, at alt øjensynligt ikke tåler dagens lys. Samtidig bliver hun betragtet som let bytte. I think you're being very brave. Well, I could help. Under bæltestedet. Ny engelsk miniserie om politik, forretning og forbrydelse. Se den på TV2 første gang tirsdag 23.10. Hvad betyder traditioner for de danske arkitekter? Og er det noget, den unge og den ældre generation ser forskelligt på, eller har man nogle fælles værdier? Det sidste program i serien om arkitekter. TV2 og Kreditforeningen Danmark præsenterer nu Arkitekter.